Hallo, velkommen til der vlog. Udako-inder og nettoposer. Vi har lige filmet 2 videoer, og de failede, fordi de bare stoppede af sig selv. Men vi har fundet, mig og Ville, vi har fundet 2 køer, der ligner os, og vi har fundet en af dem, der ligner. Ja. Og den mest sorte, det ligner vores ven, han er nemlig sort. Ja. Fuck, du er racistisk. Ja, prøv det her. Du sagde ja til det. Ja, okay, færdig op. Altså, men, vi bor bare hjem fra skole. Ja. Ja, fra skole. Ja, jeg tror, jeg har fattet det. Det er fra skole af. Fucking Gjert! Gjert! Nej. Ja, hvor man bare lige skal vide. Ham der Theodor er min ven, han er inde til piger. Hey, du ligger lige mit Nej. navn. Nu ligger jeg også dit navn, Vilas. Han har sagt det i videoen, dumbass. Jeg er ikke en nettopo. Nej, undskyld, ikke piger. Han er simpelthen til køer. Jeg er nødt til at sige det. Igen på kamera. Hvad? Du styrer du igen på kamera. Hvad? Det begynder at regne, så vi skal nok skynde os lidt. Nej, for helvede. Det regner. Er du kraftigt ikke fucking... Jeg er ikke en fucking abe. Det er du. Jeg sagde sgu da ikke, at du var et fucking abe, dit fucking abe. Du er en fucking abe. Fuck, det regner! Dumbass. Jeg er bange for at være våd. Altså, jeg tror ikke, vi bliver bandet for at sige mange bandeord. Ja, okay. Er jeg den eneste, eller nogle gange, da jeg lige har været nede og bade, og det så begynder at regne, så siger jeg, jeg bliver våd. Nej, du er ej. Du er bare sesty. Jeg er ikke sestig. Du er sestig as fuck. Jo, du er bare... Nej, du er bare sesty, Thor. Nu styrer du lige igen på kamera. Ja, hold. Og her, ham her. Ja. Ved du, hvad jeg gjorde? Jeg filmede lige bag ved hende, der sagde Gjert. Yeah. Oh shit. It's juicy. Mega for. Nej. Tæller. Jeg tror, jeg kom til at sige N-wordet. Jo, jeg slover. Nej, prøv at høre. Jeg sagde ikke N-wordet, okay? Han sagde igen, at jeg heller ikke. Nej, jeg sagde slet ikke nigger. Ej, fuck, hvor er det Nej. Jeg mener nære. Nej. Jeg mener sneakers. Vi bliver 100% battet. Ja, sneakers. Det var slet. Sneakers. Ja, det var svært. Fuck, der kommer en bil. Ej, tæt os. Shit. Der kommer en kar. Kom, og du dit fede Kommer. Hallo. Ej, vi bliver gået bandet, din dumbass. dyresvin. Kom Ej, nu bare. vi skal nødt til at lige filme dem. Ja, lige. Der er du et lille bankbillede. Nej, min tegning, den bliver våd! Den er der heldigvis ikke ret endnu. Jeg skal nok skynde mig. Altså. Dumbass. Nå, Theodor. Tror ikke det er nok for nu. Kom nu. Ja. Det er. Tror du ikke, vi skal slutte nu, hva'? Jo. Vi ses, gutter, ikke? Vi ses, gutter, gudinder og nettoposer. Og himmelsfart pølse. Okay. Og Rema-poser, det skal jeg også sige. Ja, og lille pose. Ja, jeg tror, jeg har fattet det nu, ikke? Hvis I er en pose. Prøv at se, jeg ligger hans ansigt. Hey! Ja, han er på hans face. See me like what you. Don't Don't get me dirty. Film mig lige. Jeg skal lige være sygt sick med. Film mig lige. See me like what you. Han tror, det er sej. Nej. Bro, lige kaste sin cykel hjem, bare fordi han vil lave edit. Han har et buzzcut. Jeg er ikke spillet. Det var du også.
Hvis jeg der tog cyklen med, så ville I skrive Kai, you got a better haircut than you. Vi smadrer min telefon. Nå, vi ses, ikke? Ja. Du der Gud etter nettoposer og Rema-poser og himmelfartspølser. Vi ses!